Så Niels, lad os se den op med stangen, op med stangen. Ja da. Pres den lidt, pres den lidt, pres den lidt. Vælter de bremsen. Ja, ja. Prøv den op. Ja, så trækker du igen, kom så. Se den fisk igen. Den er derude nu, kom nu. Ja, hold kontakt, hold kontakt. Ja, bare hold op. Løft den, løft den, løft den, løft den. Så ser vi den lige nu. Så trækker du til. Yes, hold den, hold den, hold den. Yes. Hold den, hold den. Ja, ja. Den er større end din der. Stop, stop. Sådan, så står du der, så tager jeg den. Måske venter vi lige lidt. Hold den bare. Ja, ja, det er godt. It's a spider. Ja, ja. Sådan, mand. Så skal jeg lige have den ind i den grøde der. Så lige løft stille og roligt. Stille og roligt. Yes, der kom. Sådan. Prøv bare at trække den mod mig stille og roligt. Ja, helt herhen. Lad mig få linen. Yes. First fish in 8 years. Oh my god. Pænt størrelse. Wow.